Så står vi herude foran cirkusbygningen og er ved at være klar til den røde løber og skal tage imod en masse festlige gæster, der kommer her i aften. Det er håndværker. Vi skal kåre årets håndværker 2013. Hej Miguel. Hej, hej. Velkommen til. Det er godt at se. Fantastisk styr, du har med i dag. Ja, det er firmabilen jo. Ja. Kommer vi hver onsdag, når vi kører på arbejde. Okay. Okay. Det er dejligt at høre. Hvad forventer du dig i aften? Vi skal jo kåre årets håndværker herinde. Yeah, jeg forventer mig en spændende aften. Jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Og se, hvad det er for en arrangement, vi har stablet op. Så det bliver spændende. Det er super, at du kommer i en limo der. Fantastisk. Ja, ja, så er det sjovt. Vi ses derinde. Ha' en rigtig god aften. Det er jo ham, der taler med håndværkerne til dagligt og kender, kan man sige, alle de anmeldelser, der kommer ind. Ja, det er rigtigt. Har du noget, er der sådan, er feltet tæt i år? Nej, jeg synes, det er tæt i år. Jeg synes, der er mange håndværkere, der har gjort noget for at gøre noget ekstra ud af det, og man kan sige, de er alle sammen i forskellige faggrupper, så de har jo hver deres kompetencer, kan man sige, men jeg synes, det er tæt i år, og jeg glæder mig rigtig meget til at se i aften, når vinder, for jeg ved det ikke engang, så jeg er lige så spændt som dem, der står derinde, og jeg håber på at kunne snakke med jer alle sammen, men skulle jeg ikke nå rundt til jer, så sidder jeg oppe på bord 413, og I kigger bare op til mig. Men, super. Lad os få en dejlig aften. Ja, ind og have en god fest. Jo, så er vi her ude foran cirkusbygningen. Hvad er forventningerne til i aften? Det kunne da være dejligt med en lille pris med hjem. Nu var vi også nomineret sidste år, jo, så det kunne da være dejligt at komme hjem med en lille pokal. Så ej, gutterne, de gør det jo godt, så jeg håber for deres skyld, at de får en pokal med hjem. Og det er jo guldmanden, du er i. Og hvis... Mads, så er du jo også nomineret i år, og det er endda i to priser. Det er til årets malermester, og så er det juryen, Starling. Hvad forventer du der i aften? Jamen, jeg håber selvfølgelig, at vi vinder, og vi er meget, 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 meget spændte. Vi har rigtig, rigtig, rigtig travlt, efter at vi er kommet ind på Almindelige Håndværker. Almindelige Håndværker er simpelthen vejen frem. Vi har aldrig nogensinde haft det så travlt, som vi har nu, efter vi kom ind på Almindelige Håndværker. Vi håber selvfølgelig, at vi vinder. Vi gør alt, hvad vi kan for vores kunder, for at gøre folk glade. Flemming fra Søren, hvad er det, du kommer kørende i? Jamen, det er jo en af de her fantastiske maskiner, som er med til at gøre det til en festlig dag i dag. Ja, du kommer fra Ecoval. Det er rigtigt. Og sidder med i juryen. Det er rigtigt. Har det været svært i år? Det er super svært. Vi har jo haft et hav af fantastiske kandidater jo, og man må sige, kvaliteten blandt danske håndværkere, den er jo den er opadgående, det har vi jo kunne se. Så det bliver jo en super spændende at skulle være med til award show i dag. Glæder du dig til aften her? Jamen, vi har jo lavet et firmaarrangement ud af det, så vi har en masse kunder, vi har en masse kollegaer med herind. Alle er i feststemning og har gjort sig klar til at give den max gas. Se at komme ind. Det vi skal snart i gang. Vi ses. Hej, Bent. Hej. Det er dejligt at være her i dag. Jeg kan se, at vi skal i cirkusbygningen, og du skal ind og tale. Ja, det skal jeg, og det glæder mig meget til. Vi skal ind og kåre årets bedste håndværker i forskellige kategorier. Det ser jeg frem til, fordi det er noget, Danmark har brug for, at vi ser det lys på tingene. Det lyder rigtig godt. Se, du har kommet over i en fart. Vi skal snart i gang. Det vil jeg gøre. Det er overkuld. Hej Jesper. Hej. Hvad ser du som de største udfordringer for håndværkerne her i Danmark? Altså udover at vi har finanskrise og det går dårligt, så tror jeg nok det er deres uberettede dårlige ry. Og så mangel på viden, altså efteruddannelse i forhold til nye skærpede krav i bygningsreglement og energi og så videre. Det tror jeg det er de største udfordringer de næste par år. Glæder du dig her til i aften ind i cirkusbygningen? Det er rigtig, rigtig spændende at se hvad der kommer til at ske. Og hvem der løber af med priserne. Jamen lad os komme ind og se lige om lidt. Super, tak. God dag. Tak skal du have. Ja, så er det Tanja Fode, der kommer kørende i en Dumper. Her fra Musikhjernet. Fantastisk. Lad os følge det. Kan du have en hånd, Tanja? Ja, tak for det. Fantastisk at komme i sådan en kæmpe loksom Dumper. Ja. Som jeg troede, det var. Det var ikke så svært. Nej. Hvad forventer du af i aften? Det bliver jo en fest her uden foran, og sikkert også inde i cirkusbygningen. Jamen altså, jeg glæder mig bare til at komme og fejre alle de dygtige håndværkere, vi egentlig har her i Danmark, og som der ikke er nok fokus på.
Det er dejligt at høre. Kom ind i varmen. Tak for det. Hej Henrik. Hej. I aften skal vi ind og kåre årets håndværker, og det har du lidt forstand på, må man nok sige. Ja, det ved, jeg ved ikke, om jeg har på kåre, men jeg synes, at det er fantastisk, at der er nogle dygtige håndværkere, og man kan kåre dem. Giv dem en pris for deres gode arbejde. Hvad forventer du dig herinde i aften, når vi nu skal kåre årets håndværker 2013? Jamen, jeg forventer en masse mennesker, som sætter en stor ære i deres arbejde, og det er jo fantastisk at have en god aften sammen med dem. Vi glæder os i hvert fald, og du kommer på scenen lidt senere og skal overrække en pris. Ja, men det gør jeg også. Tak for det. Kom du udenfor, Anders. Lad mig se. Er du vant til at køre sådan en fin bil? Det må man sige, det er ikke, men den er ret behagelig at køre i, synes jeg. Jeg kunne godt finde på at købe sådan en. Ja, jeg kunne se, det gik ikke lige så hurtigt som en, en normal håndværker, vel, som nok vil gøre det. Ej, jeg tog den lidt forsigtigt den her gang, men man behøver sikkert blære sig. Helt i orden. Hvad glæder du dig til i aften herinde og forventer? Jeg glæder mig meget til at se, hvem det er, der bliver... Hvem der vinder selvfølgelig, det tror jeg alle gør. Jeg har store forventninger til i aften. Vi har jo inviteret 60 gæster. Jeg ved nemlig, at 60 gæster har i aften og også nomineret, så det er jo spændende at se, men held og lykke derinde. Mange tak, mange tak. Hej med dig. Torkel, kom herover. Godt at se dig. Så vil du med ud at køre? Ja, vi har tænkt lige på, det er da ikke en normal håndværkerbil, det her. Nej, men det er en bil, der har lavet godt håndværk i. Og jeg er meget stolt over at være, fordi jeg kan fortælle dig, at der er to danske teknikere og håndværkere, der arbejder i Formel 1. Det er der ikke mange, der ved i Danmark. Så derfor er jeg meget glad for at være her i dag. Jeg glæder mig rigtig meget. Og du er jo nemlig Mr. Motorsport og skriner til at opleve det, de her håndværkershow. Har du nogen håndværkererfaringer selv? Ikke meget. Man kan ikke sige, at det er voldsomt meget. Jeg har ikke brugt hovedet. Og racerbiler, de skal jo køres med perfektionisme, men teknikere har jeg arbejdet meget tæt med altid. Og jeg har meget respekt for yberteknikere, og dem har vi mange af i Danmark. Mange mere, end man forestiller sig. Fantastisk at se dig. Jeg håber, du får en rigtig god aften herinde. Så lidt. Okay. Hej Lisbeth. Hej. Velkommen hertil. Ja tak, jeg skal lige være galant. Og vi skal lige have Morten med os. Hej Morten. Hej. Velkommen hertil. Tak skal du have. Det var en ordentlig bil, I kommer med i dag. Ja, den er ikke flot. Jo, det er det. Jeg har lige købt den. Du har lige købt den? Ja, jeg har fået et godt tilbud jo. Vi har lige handlet over Vognen her. Hvad bruger brødrene Dahl den her bil til normalt hverdag? Hver eneste dag, så kører ham her og cirka 150 andre lastbiler. Han kører alle vores varer ud til alle landets installatører. Så hvis man bestiller en vare hos os inden kl. 18 dagen i forvejen, så sørger vi for, at den ligger alle steder i Danmark inden kl. 10, hvis ellers det er en lagervare hos os. Det er det, han laver. Det er meget hurtigt. Og... Det er det, jeg ville have sagt. lige præcis, Lisbeth. Og du skal jo være vores vært inde her i aften. Ja. Håndværker og dig, hvad har du erfaring med det? Altså, nu er det et meget personligt spørgsmål, du stiller, synes jeg, fordi det vil jeg da ikke svare dig på. Nej, ikke rigtig så meget egentlig, men jeg glæder mig til i aften. Jeg er faktisk en smule nervøs, fordi jeg aner intet om, hvad det er. Der skal, jeg selvfølgelig ved jeg godt, hvad der skal foregå, men det er jo ikke sådan et fagområde, hvor jeg er stærk. Så jeg er faktisk lidt nervøs for, at folk de kommer til at sidde og grine lidt af mig på den sådan dårlige måde. Jeg håber, de vil være med mig derinde i aften. Det tror jeg, der sidder 850 mennesker derinde. Ja, det bliver fyldt inden. Ja. Så vi glæder os til det, rigtig også. Vi glæder os rigtig meget. Det bliver en fornøjelse at deltage i en hyldestfest for god service over for privatforbrugerne. Det synes vi er en fornøjelse. Det vil vi gerne bidrage til. Kom indenfor. Det er lidt køligt herude i dag stadig selv her i midt i april. Du må blive herude lidt endnu. Ja. Vi ses derinde. Tak.
Hvad forventer du af i aften? Det er jo cirkusbygningen, og vi går over til håndværksvirksomheder. Jamen, jeg er jo spændt jo. Lad os se, hvad det er for et show, det her. Det er jo dejligt, at håndværksbranchen bare gerne skulle hylde sig selv. Så det forventer jeg mig faktisk meget af. Og jeg glæder mig til en masse gode kolleger derinde. Ja, jeg ved, I kørte helt fra Aarhus herover for at overvære arrangementet og nomineret i to kategorier. Ja, ja, vi har kørt herover med fulde heste der for at se, hvordan det er her, ikke? Og det glæder vi os meget til, ikke? Og møde en masse gode kolleger derinde. Og så måske, kan man sige, gøre sig lidt attraktiv over for hele håndværksbranchen jo. Vi beskæftiger jo mange håndværkere. Jeg vil i hvert fald ønske jer held og lykke, og så ses vi om ikke andet derinde lidt senere. Det gør du. Tak skal du have. Ja. Hej Peter! Hej! Velkommen til! Tak skal du have! Du var jo vinder sidste år i Juryens Darling, og ja, nu er... Det var sjovt at prøve. Nu er du nomineret til en specialist kategori. Ja, det er meget spændende, og det er i hvert fald noget, jeg har haft gavn af det sidste år. Jeg synes, det har været spændende at være med, og jeg er også spændt på, hvad der sker her i aften. Ja, det glæder jeg mig til at høre. Og den, du kom kørende i her fra Loksam, er det sådan en, I også bruger, når I laver haver? Ja, nogle gange. Ikke i de små haver, men lidt større opgaver gør vi. Og der skal også nogle planter til, jo. Det gør det ikke alene med sådan en maskine her. Vi skal have en masse andre materialer med ind også. Ja, men kom du ind i cirkusbygningen og hyg dig. Tak for det. Hej Jakob, kom hernede. Fantastisk at se dig. Tak i lige måde. Ja, så skal jeg lige høre dig. Hvad forventer du dig i aften? Det er jo en fantastisk aften her foran cirkusbygningen. Jeg forventer selvfølgelig at få en lige så glad aften som alle de andre. Jeg glæder mig selvfølgelig til at se alle de nominerede og alle mine kollegaer. Og jeg håber selvfølgelig, at det er mig, der løber med prisen. Ja. Som tømrer, er du vant til at køre sådan en dyr der? Nej, overhovedet ikke. Det var alt for stort til mig, det her. Ja, men det er jo fantastisk, at du så gør det og kommer herind i aften. Det er det. Jeg glæder mig i hvert fald. Gør du, og så må vi ses derinde. Jeg glæder mig rigtig meget. Om ikke andet oppe i baren senere. Det kan du tro, vi gør. Det er godt. Det er godt. God aften. Lige måde. Ja, kom udenfor. Tak. Hej, Clausen. Goddag, goddag. Velkommen til. Jo, tak. Kommer kørende helt fra Aarhus af. Ja, det er lige før. Det er lige før. Hvad forventer I aften? En god aften, en sjov aften og en hyggelig aften. Og jeg glæder mig rigtig meget. Jamen, kom indenfor. Jo, tak. Det er lidt køligt herude nu. Ja, det er dejligt. Frisk luft. Det skader ikke.